god idé. Du smiger det ud. Der er overhældning. Hvad så, Kasper? Er du glad for din cykel? Og min cykel? Det kan du se på den, at det er ikke ret tit, jeg er kærlig ved den, kan du se. Men du er glad for den nye cykelsti? Det bliver jeg. Så kører vi ind på den. Så skriver jeg til dig. Hallo?